Kør. Cheftræner Johnny Mølby, rigtig hjertelig velkommen til dig og Horsens her til Maskotparken Silkeborg. Vil du være tilfreds med et enkelt point i dag? Nej, det vil jeg ikke. Altså, jeg forventer en tæt kamp, men jeg tror så meget på mit hold, at vi har de kvaliteter, der skal til for os at vinde herude i Silkeborg. Vi har rigtig gode erfaringer. Vi har spillet normalt nogle rigtig tætte kampe, men vi har også vundet herude nogle gange, og det vil vi rigtig gerne i dag igen. John, jeg ved, du så SIFs kamp mod Brøndshøj i sidste weekend, der spillede de rigtig elendigt. Er det et godt tidspunkt at møde Silkeborg på? Jamen, det ved jeg ikke, om det er. Det er jo tit sådan, at når man lige har tabt en fodboldkamp, så vil man rigtig gerne ud og gøre det rigtig godt igen. Så jeg forventer selvfølgelig et anderledes Silkeborg-hold i dag, end den præstation, de laver mod Brøndshøj. Men det er selvfølgelig også meget med modstandere at gøre. Brøndshøj gjorde det svært for Silkeborg herude, og det er selvfølgelig også vores opgave at gøre det rigtig, rigtig svært for Silkeborg herude i dag. John, jeg behøver ikke fortælle dig vigtigheden af den her fodboldkamp, men man kan også se, at du sparer nogle folk i pokalkampen mod AaB. Det er en vigtig kamp i dag. Jamen, det er der ingen tvivl om, det er. Altså, det er så tæt i den her række, at hver point, det er brugbart. Og der er stadigvæk rigtig langt i mål, men vi vil rigtig gerne selvfølgelig have et rigtig, rigtig godt afsæt på den resterende del af turneringen med forhåbentlig en rigtig god præstation. Og så håber vi selvfølgelig også på, at vi krejser hjemme med 3 point. John, I kommer også ud for nogle besynderlige resultater en gang imellem. I spiller rigtig pæn fodbold, ligesom Silkeborg også gør, men der er også nogle store udsving. Har I ret i det? Jamen, det er jeg meget enig i, men det siger lidt om den her række, at hvor vi tabte mod Fredericia for et par uger siden, som lå nummer 9 på det tidspunkt, taber vi 3-0. Og Silkeborg taber sidste weekend på hjemmebane efter en rigtig flot periode, taber de til Brøndshøj, der lå nummer 7-8 stykker. Så det siger lidt om, at der er ikke ret stor forskel på holdene, og hvis man ikke er 100% klar på dagen, jamen så render man ind i nogle problemer. Men I er klar i dag, at du har fuld besætning, eller hvordan ser det ud? Jamen, vi har stadigvæk et par enkelte skader, men altså, jeg synes, vi stiller med et rigtig, rigtig stærkt hold. Også et hold, der har kvaliteten til at lave det resultat ude, som vi ønsker. Så jeg kender dig ret af den positive måde, du spiller fodbold på. Så vil du have alle 3 point i dag? Jamen, det er oplægget til spillerne, at vi skal tage Silkeborg med sund respekt, men også med tro på egne evner, og at vi skal ud og spille kamp på vores præmisser. Skal vi så ikke bare aftale, Johnny, vi ser både Silkeborg og Horsens i Superliga næste år? Det vil jeg meget gerne, så det tror jeg begge klubber gerne vil, men vi har en dygtig modstander, der hedder Hobro, der ligger lidt foran os, så det er selvfølgelig vores opgave at sætte jagten ind på at komme efter dem. Tak, Johnny, fordi du altid er venlig til os til at give sådan en interview her. Tak skal du have. Velbekomme.